Det er, de ser sgu kraftigt med gamle ud. De har nok sådan nogle store huller, som man ligger og svømmer i. Vil du ikke have en tår? Hva? Hvad skal jeg? Vil du ikke have en tår? Måske kunne vi. Måske kunne vi. Hey, Kim. Sover du? Ulla? Ulla, vi skrider nu. Kim! Kim, nu skal du altså op. Klokken er 7. Kim, hører du, hvad jeg siger? Klokken er 7. Du skal op. Forresten, hvilken kælling en god havde med? Ja? Hende med de store patter? Ja, ja. Måske kunne vi finde noget at bruge hinanden til. Ej, min lige, jeg render på arbejde morgen, middag og aften, og det eneste, jeg beder dig om, det har du glemt. Åh, her. Ej, har du en god en? Hva? Hvad laver I puslinger her? Ikke noget. Ikke noget? Er det jeres mor, I kigger efter? Nej. Ja, det er et bankrøveri, det her. Så, se, så kom derovre med jer alle sammen. Ja, det gælder alle. Og I der over bag, I kommer frem med jer og hænderne bag hovedet. Alle sammen, skynd lidt. Vi er blevet 179.000 kroner og jer. Og så skal vi have tæver. Hør nu lige her, Sten. Der var ingen, der fortalte mig, at jeg skulle være børnepasser og sørge for røde sodavand, vel? Husk det. Hvad skal der ske med os, Markin? Ved du hvad, knægt? Du sidder selv i lort til halsen. Du ved det bare ikke nu. Kimhen, hva? Flygte. Jamen, hvorfor kommer han så ikke hjem? Panserne, de kommer herop. Jeg vil sgu da ikke hjem. Jeg vil ikke. Nu hvor vi er velfærd så for blod. Måske kunne vi. Måske kunne vi. Finde noget. Yeah.